foregår på banen. Er I færdig for noget? Altså overalt? Ja, overalt på banen. Jeg skal lige løse den her. Du skal lige tænde for den. Den er tændt. Den kører ikke. Den ikke? Nej, den skal lige 10 sekunder, det er. Sådan den også, den er tændt. Den er tændt nu? Ja. Okay, den er tændt nu, ikke? Vil du filme det? Ja. Du kan også filme under rammen ind i vejen. Ja. Lad vi få den rammen. Ja. Nej, det kan jeg ikke. Det kan meget, vi bytter lige. Ja, sådan der. Ja, ja. Styr på Thank you.
Yeah, I think we also got to do it.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Første halvleg er over. Der er en pause på 15 minutter. Og nu er vi kommet over i Polen og får et